taxa. Paralelo do. Faz aí. Não, pega. Når du var det nej, det er så skidt godt nu. Jeg tror, vi har hele vejen rundt. Kom og ja. Har du også den? Ja, og så skal du lige sådan gøre den der. Så der er vi med. Jeg skal lige tænke godt med Peter Læse. Nej, det er bare en læse, så... Den optager. YouTube streamer. Hold nu kæft. Den her skal væk. Så er der en detalje, der er vigtig. Hvad er det? De er ikke ringet op. Nå, så ryger den bare. Jeg ved det ikke. Ja. Jeg tror ikke, vi har glemt noget. Med lunken ene? Det er jeg jo helt okay. Jeg tager toer. Okay, så tager I den. Det er... God kamp. God kamp. Nå, så vil vi se. Nu håber jeg, at jeg spiller under 7 i dag. Baby steps, ikke? Kæft, da jeg sad og tastede kampen flere gange. Ja. Da jeg sad og tastede kampen sidste gang, så sad jeg og det der med, så drifter man fra, hvad der egentlig er sket, og hvad der er på brættet. Det, gud, lavede jeg det der punkt? Ja. Hvor var jeg? Hvad skete der? Så jeg slet ikke, at... Så jeg ikke muligheden i, og... Nej. Det skulle da være første gang i år, jeg har sagt nej tak til en dobling. Vigtig indtale. Men du ruller dig bare ud af det. Præcis. Det har jeg jo meldt op. Så, du må gerne ind. Du skal ikke sidde og tjene sig. Det er den år, man kan se. Oh. Undskylder. Det var lige mål. Ja, det er sådan en trick, jeg kan. Jeg må faktisk gerne tænke i din tid. Jeg spiller med Mathisen og sidder og tænker 10 minutter over den dobbelte, så dobbler den, så jeg sætter sådan en vel med det samme, så man kan gøre, mens du tænker. Der er lige på, ikke? Jo, men ja, der er mange, der ikke tænker over de her små ting. Altså, jeg er træner barn, og jeg får en kube her. Ja. Og man sidder og har lyst til det. Det kan godt blive dyrt. Nej. Jeg lader ham stikke af med den der. Jeg kan godt lide. Så, kom her på tavlen. Det gjorde det i hvert fald.
Det er et point, der bliver svært at tage fra mig. Har du godt ude? Vi slår lige op løbende, ikke? Hvad? Vi slår lige op løbende alle sammen. Alle spillingerne. Ja, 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 det i stedet klart. For at altså, notere, så laver vi det er meget hurtigere. En live. Den er line. Nå, den er. Det gør ikke helt sådan. Vi skal bare se om... Det virkede. Jeg ved, at vi er nok. Næsten for mange gode vandmuligheder. Ja, det er jo det. Har du ikke været samlet dem op, var du det? Vi har samlet dem op. Tærningerne op. Jeg sætter den derud, så du tager tærningerne op. Ja. Det er klart, den skal der derud. det giver sig selv. Det giver sig selv. Så bliver spændende på måneder 7 i dag. Ja, det vil sige... Lige til videre, tror jeg lidt tæt. Vi ser igen i kul. Jeg er nødt til det at rulle fast over os. Så kan du også rulle.
Ja. Den gamle krop. Der skete noget lige pludselig. Det er svært at forklare, men det så godt ud, det der skete. Det gik hurtigt. Ja, ja. Så var jeg ikke god nok. Så stod jeg plads 2. Det er jo skidt for din PR, Peter. Ja. Du får nogle beslutninger der. Bare en 6-7 transportspilning, så er jeg tilbage i kampen under 7. Jeg kan stadig nå det. Det koster nærmest 1000. Selvfølgelig, men med der Peter, han ville godt oversøge. Det er måske din chance. Ja, næste gang. Så er jeg sikker på, at den koster 1000. Det var lige underkanten. Jeg har stoppet. Ja, den par. Ja. Ja. Jeg er godt med, at det skal jeg fylde den her op. Jeg måske glemmer at dobbelt det. Du må bare noget tidligere afsted. Godt med, der var en, der smuttede, men det er nok, det er nok også det. Thank you.
Tiger. Hvad siger du? Double Tiger. Ja. Det er på mode i øjeblikket. Det kan jeg forstå. Det bliver aldrig ramt. Det på internettet. Det bliver aldrig ramt. Nu kan jeg selv vælge. Abonnent. Du kan få dem lige så meget rundt i din tid, du vil. Tak for det. Det generer dig ikke, det her? Nej, nej, nej. Det er godt. Jeg skal slutte til. Det var første gang, jeg ikke havde sagt til, hvis der var noget, der generede mig. Godt, jeg er glad for at høre. Det er vigtigt. Fuldstændig. Det kan du også lukke. Bare det lige op. Jeg har aldrig huset dobbelt det spil her. Det er en kamp. Det bliver en lang match. Det bliver en lang match.
Ui, du lægger op til den. Så skal jeg se. Når du ser på den måde, så skal jeg. Thank you.
reducere mig selv til kun at opdatere imellem partierne. Er det ikke bedst stil? Det synes jeg selv. Jeg er ligeglad. Det er glad. Jeg har aldrig gang med ham, Peter. Kan du ikke snart blive færdig med ham, Tav, så vi kan blive færdige herovre? Ja. Den første tanke, det var... Jeg løb nummerne igennem, så... Først var der kun 400 af bæsten. Thank you.
Jeg hygger mig. Det er okay. Jeg overvejede ikke noget. Nej, nej. Jeg skal bare se Sten, han rullede pas 3, så er jeg glad igen. Så vil jeg også gerne rulle. Det er dejligt. Jamen, 29 måneder senere. Tak for kampen, Carsten. Det var en fornøjelse. Ja, det var... Så, så kan det være, at vi bliver hurtigt færdige end dem. Ej, 29 måneder, det tror jeg ikke. Det er vi så heldigvis andre hold til. Men tabellen lyver aldrig, det er... True. True that. Tabellen lyver aldrig, det er... Nej, det er skud igen.
klar til spørgsmål? Vi kan tage vand op også. Det kan man heller ikke. Det kan ikke også. Det er to mod en der, to mod en. Kom nu, Nita. Vi ser praktisk. Kom nu, Claus B. Og så. Og så kommer spørgsmålet. Kom du. Den der hiver du hjem, så det kan jeg mærke. Jeg arbejder bare på den løsning, så gange, så gange. Ja, jeg ser for dig, så så dig afsted. Så der er der pludselig ikke gang på den her snak igen. Og det eneste, du tænker på nu, det er, hvordan fanden fik han taget to point fra dig? Put det mellem spillene. Det tager lige et par sekunder. Presset under cyklen. Det var særligt at komme hjem og sidde og kigge på... En lille kinesialitet. Åh, her. Var det rigtigt?
stod den der? Ja, det gjorde den. Godt lige glad. Det er længe siden, jeg opdaterede pænt. Også her. Jeg tror, du får skuddet første gang. Ja. Det, skal det er ikke engang sikkert, du. Jeg skal ud af fire i de åbninger. Fint taget i to gange, det kan jeg ikke. Det er godt, der er video evidence der. Det er virkelig, at vi er videre allerede. Thank you.
Fantastisk at stå og nu vil det virker mindre og mindre morsomt. Jo hurtigt du spiller 6, jo hurtigt spiller du 5. Det er ikke sikkert. Nej, jeg kan håbe. Og den har han tilbage. Det er hurtigt, jeg spiller 5. Det skulle være holdning igennem ud af det, men jeg synes meget. Nej, det går ikke. Det er fint. Det er godt spillet. Så kan man også spille. Det er rigtigt. Der er 4-6 her. Og så er der de andre. Kom
Ikke meget. Der er ikke helt kommet. Ja, der er mere end 11. Den er danset, for eksempel. Det er snart du billede over. Det kunne have været dyrt. Men det er ikke sluttet nu. Nej, lige præcis. Jeg sidder ikke engang sidder og siger det højt. Nå, for fanden. Nu er det kun spørgsmål om størrelse. Står du lidt, og jeg står lidt, og vi tager den. 1, 2, 3, 4. Jeg blev for gammel til at glæde mig for tidligt. Ja, du kan da godt. Nej, nu. Tæt op i pejsen. Brett Reynolds og Lige Støvlerne. Måske en der med bonus. Ja, jeg tror, det er nok. Jeg tager faktisk med 4-1. Jeg tager gerne beslutningen. Nå, ja. Giver det en beslutning? Ja, det bringer ikke af. Den sparer nok lige. Nå, ja, selvfølgelig. Og så vil jeg gerne designe. Du får ikke noget lige. 6, 2, 4. Vi kan lige kigge rundt om. Nå, ja, selvfølgelig. Det er klart. Hvis du vil, jeg ikke kan tage så. Så får jeg nok en rimelig file. Ja, det kan man godt blive. Ja, du ved 5 på 1, så det koster ikke noget faktisk. Tendenslinjen siger 2,3 til os. Hvad? 10,9? Ja, det tænkte jeg også, da jeg skrev det. Det var ingen fejl. Var det en fejl før? Nej, det var heller ikke. Okay. Det er et sygt spil. Ligesom jeg stod på 6,2 lige før, ikke? Mm-hmm. Og så tænkte jeg, 6,4? Planen lagt ud til der. Det var skubbel, ikke? Og brugt hele morgenen på at lave de terninger der.
Og du har opdaget, hvad det er, jeg har lavet. Jeg kan bare slå det igen, jeg vil lige få undervise eller få bevise det. Ja, det er klart. Der er ført 11-4, så må jeg misse noget som helst. Thank you.
Noget væk. Okay. Six hours later. Så får man der. Det kan godt gå for hurtigt. Det føler sig selvfølgelig vildt uheldig. Det var en vel beslutning. Det er tilfreds med. Thank you.
tilbyder, at jeg kan lave det op. Nogle glider dernede. Nogle hvad? Glider. Nå ja. Ja, ja. Ej, tror jeg. Jeg håber jeg ikke. Auto? Ja. Yes. Jeg er accepteret. Ja, ja. Der er plads til. Thank you.
Det var bemærkeligt. Jeg ved ikke, om det gør det på. Det falder han i, altså. Det er så vildt. Det er klassisk tavs, den der. Du miner det? Jo. Så skal han to, og så er jeg tabt. Dun, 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 dun. Og du har også lidt danset og fået smidt bagefter. Og også en fed plan. Den fejler ikke noget. Han ved, han dopper hende. Nej, det gør jeg ikke. Ej, nu fik du jo lukket Peter til at doppe. Ja, ja. Tænk at vinde derfra. 4-5. Nå, sidste gang. Men hvad der var værre, det var, at vi lukkede Carsten til at tage. Ja. Der var så han to. Hvad er der af? Altså, den ligger jo højt ude af brættet. Det skal du bare tage ind der. Claim med den. Og så håber der ikke er fyldt på det kamera der. Hvorfor så starte nu? Hvorfor så starte nu? Der har ikke været så meget sted i gården. Det vil jeg godt med en. Det er så. Så skal du også bruge begge hænder. Kom så. Men du har glædet dig hele ugen til det, så kan jeg. Og så tryk 1 tilbage og tryk 7. Ja, eller en lille flueben eller enter eller et eller andet, ja. Ja, det virker kraftigt. Men. Du får ud til at vinde 3. Meget vildt på gæld. Jeg ved det ikke. Det er svært. Skal man lave 10'erne? Ubeslutsomhed. Skal man lave 10'erne, eller skal man ubeslutsomme? Eller skal man, ja, skal man bare lige vente og så se, sidde den ud? Jeg er til Vestland 5. Skal du sige eller sidde? Og der var selvfølgelig sådan en mini-reserve. Streaming. Og stjæler min båndbredde.
kanin, eller du skubbede den her? Hvor skal du løbe i glæde? Det kender vi hjemmefra. Jeg fumler lige, mens jeg tænker over den femmer der. Mm-hmm. Jeg tror, jeg spiller den ud. Mm-hmm. Der er mange sådan større skruetvinge her, som ikke er... Jeg har en femmer tilbage. Yes. Jeg synes, det er meget værd. Jeg venter mig virkelig, at det spreder sådan en interesse. Det er derfor, du er en beslutning, når den nærmest er færdig. Det er rigtigt. Den lå ikke lige til højre benet. Vi spiller med sådan noget, synes jeg. Så kan du ikke noget, eller så kan du noget spille. Jeg skal hakke et eller andet, og så har jeg det godt. Jeg ved, man kan gælde. Nå, lad os prøve at se, hvor gælde jeg på. Smart. Yeah.
klassisk holding blitzgame. Ja. Der er lidt af det hele der. Jeg fik to vores to punkter, og jeg ved ikke, hvad planen er. Det er nok slået en træ, jeg tror. Thank you.
creepet. Jeg ved ikke, hvor debatforummet er. Så du har ikke til en mand? Ja. Så ikke en til mig, jeg ved det heller ikke. Jeg tænker, der kan godt bruge 17 minutter med den der, og så er det overstået. Det er den hurtigste måde at se på at træffe beslutningen. Ja. Så en hurtig pistol, så skal jeg blive det. Det er alt. Her vil jeg sørge for tid. Så kan jeg ramme den der. Det var nok lige de to. Ja, så har jeg hittet. Det er den næste to, der hittet. Nej, der er selvfølgelig en. Der er jo bare det en til. Du skal løbe dig i et tæmmekræft. Der er en til. Det er lidt coaching, det her. Så kan du kun tage et til noget, men omvendt. Venstre. Det er, når man kan gøre en to, så skal man få et femmer, og to. Ja. Kan du høre en støj for dig? Ja. Altså, publikum vil også gerne lære lidt. Jeg kan høre støjen stadigvæk. Så kommer plads to. Thank you.
en lille backup, der kørte der. Jeg kan lige hjælpe, at du skal lige her. Du skal bare afskrive så hurtigt som muligt. Thank you.
Thank you.
Jamen, så skal jeg bare. Can't blame a man for trying. Nu lukker jeg bordet på alt. Du ser det ikke. Længe vist der på gærmerne i. Det er tydeligt for en halv. Ja, ja. Men når man kører hårdt på, så tager man nogle gærmer. Det gør jeg. Hvor fingrene? Så er det ikke, man drejede bare tærningen, det han ville have. Du har 6 fingre, så fik han det. Det var snud på knips.
Han bliver 6-5, for det er ikke fattet spil. 9. Det kan være, det kan være godt for nogle andre. To af det her to spil i træk, ikke for dobbelt inden. Ja, så skal det være på baren, ikke? Det har været rimelig solidt at tage. Ja. Klar at spille mere, så skal jeg lige ned og pisse. Hvis du ikke gør det, så skal jeg ned og pisse alligevel. Du er rent teoretisk godt ned over et point. Hvis jeg fucker helt op i det. Det er jo mere end bare teoretisk. Så rammer jeg også. Jeg har den der teoretiske 8-points-situation. Ja. Bare for at kan jinxen, for jeg bare udsætter hvad, så tror jeg bare, at jeg kører lige ud. Thank you.
match. Der er det nu. Der er ikke en af os, der ikke tænker på det. Det spiller tid. Det kunne da være sjovt, så havde jeg svinget Google Map i gang. Ah. Så ved man, en af dem lige skæve. Det er måske også en måde at sikre sig på. Vi skal se, hvad der sker, og så... Så er der kun en af dem, der kan være forkert. 6-5. Thank you.
Det er en femmer. Sort ud undervejs. Nummer 2, tror jeg. Nummer 1, hvor du har blot på. Kan du ikke lige prøve? Jeg tænker helt det samme. Jeg er helt på billedet, og der Thank you.
Jeg var da spændt på, om der var til den der kub der. Ja, jeg ved det ikke. Altså, jeg tænker bare, slår jeg noget højt, ikke, så er det meget godt. Jeg går så langt, så jeg tænker, jeg ved det. Men man skal passe på, at man siger, at man er gammel. Det er sådan en detalje, man har lyde noget. Der så slog vi som lort begge to, ikke? Og nu er det lart, der snyder. Jeg formoder, du vil hit. Ja. Så sætter jeg lige tilbage. Ja. Jeg mener, hvis man skal snide, så er det det her spil, ikke? Så er det det her spil, ja. I skoven her, så tror jeg, vi tager den. Sindssygt. Jeg havde brugt det. Thank you.
Thank you.
Oh, det kører med. Klokken par var sådan set så svært. Jeg kommer stort set aldrig ud over det. Thank you.
lever. Jeg levede ikke. Bare den ligge. Hold op, altid meget tidligt. Du har ikke været til store favorit siden 1-0. Hvad siger du? Du har ikke været til store favorit siden 1-0. Nej, det er ikke allerede. Ah, der var lige noget, med, hvor jeg var ved at samle 3 op. Ah, ja, ja. Jeg tager det i mig. Jeg tager det i mig. Der kan jeg huske, der gik det faktisk meget godt. Ja. Jeg tvinger mig jo til at tage den, jo. Jeg falder ikke på den der. Thank you.
Vi også lige efter næste gang.
Det er en god historie at tage med, men jeg tager mig alligevel. Jeg tror, du skal hjælpe lidt. Ja, jeg har sgu aldrig set det, tror jeg. Det kan ikke lade gøre. Lige før, altså, hvis noget sker, som ikke kan lade sig gøre, så er det godt. Det var sgu vigtigt.